Velkommen tilbage til min kanal. I dag så har jeg store flyttedag. Jeg skal nemlig flytte. Mine flyttemænd, de er her nemlig om 1 time og 45 minutter. Så jeg har meget travlt. Jeg er ikke så god til at pakke i god tid, desværre. Klokken er 12.13. Vi sætter tid på. Hvor hurtigt kan Thijs pakke sine ting? Bare stop og starte. Jeg skal starte at gå i gang med at pakke. Jeg har fået min mor til hjælp. Og så er der nogen derinde, som mener, de har virkelig god tid. Så bliver halvanden time, så er det her. Halvanden time. 1,5 timer. I kan se, hvor meget jeg får rodet op her og pakket ned. Ikke en skid. Nu skal jeg i gang med pakke. Jeg starter med mit tøj, tror jeg. Vi har også lidt her, vi skal få noget fjernsyn. Nej, det har Jonas vundet i går. Vi lavede så en konkurrence, det var faktisk lidt sjovt. I får lidt klip her, hvor den Jonas vandt vores flotte fjernsyn. Vi har et fjernsyn lige der, som er fælles. Og alle har betalt for det, så nu trækker jeg lol om det. Lol om det. Så kører vi. Hvad er nummer? 3. Ui. Ja! Ja! Så kører vi. Jeg har lige lavet den første kasse. Og vi har lige mistet nøglerne væk. Super, jeg er ikke så god til at passe på den. Du har lagt den på stolen der. Nej. Super. Okay, så kan vi kasse. Let's go. Men vi flytter nu herfra. Jeg har boet her i halvandet år. Det er også lejlighed, som fra sin tid af startede som stodderhøb, lige da vi kom hjem fra Mexico-drengene. Kæft, det gør mange gode minder. Det har været hardt på, det var sjovt. Men ny tid, ny lejlighed, det er meget skidt tid. Men så fik vi jo kæreste, og de flytter sammen nu. Jeg bliver forladt. Så der er nogle gange. Ej, det er fedt. Jeg glæder mig, den er sindssygt lækker. Jeg har faktisk ikke set den nye lejlighed nu. Det er sol. Det er sindssygt lækker, jeg har faktisk ikke set det. Men jeg har hørt, den er dejlig. Boom, færdig. Det må være kort. Hvor kæft, det gør hurtigt. 9 kasser, måske en værelse. Gør klar. Kom med. Klokken 13:49, så er 1 time og 10 minutter. Det skal gå stærkt herfra, ellers så kan jeg ikke nå det. Så let's go. Et lille tip her faktisk, jeg kan lide at se bøger. Så den her kunst til at være f***ing ligeglad. Bedste bog, jeg har læst i hele mit liv. Så er der virkelig et løbet perspektiv, hvor du så lærer, at hvad du skal prioritere, og hvad du mindre prioriterer, og hvordan man bliver lykkelig. Jeg skulle lige snakke med min flyttemand, og de er på vej. Vi er så før tid. Alt er bare ned. I får et flyttetip herfra. Det er ikke sådan sponsoreret noget. Køb jeres flyttekasser fra Hjemofix. De er meget bedre. Det er dog så stærkt, at jeg kigger også på Pappel. Det her rovkøb, det er jo lort. Hold jer væk fra det. Vi har gæster. Hej, mor. Hej, hvad så? Gæt, hvem ikke helt er færdig med serværelsen? Det er dig. Du er sikkert færdig. Så er det bare med din søstre. Ja, og jeg har plads med til jer der. Har du det? Okay. Ja. Okay. Hold kæft, hvor er I gode. Jeg går i gang med at pakke videre lige nu. Jeg har glemt lige at tømme det her skab, så vi er ved at være der nu. Okay, vi er ved at være der. Vil du kigge? Ja. Ja, lige her. Ja, så hopper vi op. Er det godt det her, vi skruer af? Jeg tror, jeg så bare det de her. Og dem her? Ja, det er kun dem her. Er det dem? Fedt. Det tænker jeg. Det er det, vi gør. Den var. Den var. Ja. Ah. Jeg har glemt mit her, hvor skulle være. Og kæft, du er god. Du er stærk.
Danmarks bedste flyttefirma. Flyttefirma. Det er sådan en julesang. Nu mangler jeg faktisk seriøst det sidste. Jeg skal lige have billederne ned. Der. Det der billederne ned. Og den der. Og kæft, det ser tomt ud. Tusind tak for hjælpen. Det var så lidt. Ja, tak. Nu venter jeg bare på rund nummer 2. Jeg har lige afværet på adressen. Og så nu kommer det her der mine ting næste gang. Og så er alt klart. Så jeg nåede det. Og så er jeg næsten færdig at se, hvem jeg kommer på besøg. Sidste besøg i lejligheden, kære. Hvordan føles det at være det? Det er lidt mærkeligt. Vi har sket så mange ting i den her lejlighed. Det var her, det hele startede. Hvordan har den med at flytte, Jonas? Det er faktisk lidt sørgeligt. Det er lidt sørgeligt. Ja. Men vi skal nok blive ved med at være bedste venner. Man sparer meget mere, når jeg skriver. Det passer ikke, men det er pisse, jeg tager mig selv at tale. Ej, jeg elsker at tale beskriver. Vi har boet her nu i næsten 2 år. Hold kæft, der er sket meget med livstiden. Jeg var lige flyttet til Danmark. Kunne slet ikke snakke dansk, og nu er jeg blevet så god til det. Jeg går lige i gang med at lave det sidste færdigt, så alt er klart, når flyttemanden kommer. Hvad snakker du om? Ja, så er det. De er f***ig flotte, det er mine nationaldragtsko. Vil du ikke have den? Det her er også din bro. Hvad? Justin. Det er min, det er fisk. Tak, hvorfor er det alle dine sko og sådan, du skal have? Hvad er du klæder om nu? Hvorfor er det, at mit værelse bliver brugt som et flytteværelse? Det er det jo. Ja, det er et garderob. Det er det. Du gad jo ikke, at vi skulle lege det ud, så jeg blev nødt til at bruge det til noget andet. Nej, ja, tjene lidt ekstra penge. Klokken er 15.03. 3 timer. Alt færdigt. Det gik stærkt. Puff, mine priser fra Reality World. Ja. Det er sådan noget typisk også, når du har pakket alt store ting, så er det alt sådan små ting, som man lige skal fikse. Er det færdigt, Jones? Ho! Jeg har glemt mit billede. Det her må også med. Det skal jeg bruge i værelse. Det var sgu end of an era. Nu skal jeg få lavet lejligheden. Er vi ting at tage? Vi ses om et par timer. Jeg kan ikke lige huske det, eller var Jonas fra mig. Nej. Nu får du lov til at være med på YouTube, hva? Hvad synes du om flytningen? Hvem ved jeg ikke, jeg skal spørge. Hvad synes du om flytningen? Om jeres processer, eller? Er det ikke flot? Det er super flot. Jeg vil du... Hvorfor tager I ikke over lejligheden her? Den her? Ja. Det ved jeg ikke. Det gør jeg bare. I beholder bare. I kan blive holdt sofaen her, borgerne, så ses vi. Ja. I tager resten. Bye bye. Jeg har nu løbet rundt i 4 timer, og så har jeg fået lejligheden ved top. Hvor kæft, hvor er jeg effektiv. Det skulle man ikke tro. Så alt pakket så flot, den her. Så alt kom i bilen, og vi er på vej mod min nye lejlighed, som jeg glæder mig så meget at se. Det har jeg ikke set endnu. Solbjerg er klar. Min mor er der også. De har taget alle deres ting ind. De her skønne drenge, de har sgu hjulpet mig hele dagen. Jeg er sgu flink nok. Selvom jeg var lidt langsom, så sagde jeg bare, det fint nok, så hjælp mig med det. Så nu skal jeg også få noget spise. Det har jeg faktisk slet ikke fået lavet af. Tag lige trapperne for lidt ekstra træning. Det er gratis. Er det med hjem? Ja, det er med hjem. Lad os se. Ej, hvor er den stor, mand. Sådan her. Boom. Den ser godt ud. Det må man sige. Ja, gå lidt rundt. Toilettet. Hej, hej. Og hvad er det her? Er det et værelse? Så får jeg en lille room to her. Kan se værelse her. Kan se køkkenet ordentligt? Wow. Og vi har Amager Strand der. Den er lige derovre. Jeg glæder mig virkelig meget allerede til næste sommer. Åh. Oh. Så skal den her placeres, og det bliver vores kontor, og her også en altan. Ej, hvor lækkert. Altan begge sider. Voila, så står du her, min ven. Det bliver din plads. Ej, hvor lækkert. Jeg viser jer, når jeg kommer helt på plads, og får selvfølgelig også en lille roomtour, hvor jeg kan se, hvor den hele lejligheden ser ud. Men nu ser den så umobleret. Og hvor er du dygtig, hva? Ja. Det bliver fedt, det tror jeg gør. Senere hen skal det sgu fejres med en pizza sammen med Astrid og Jonas. Det ved jeg bliver hyggeligt. Vi har fået alle tingene ind, som kan se her. Det er meget, vi skal få sat på plads. Alle de her sække her. Nu er vi allerede i gang med at vaske. God. Kan I flytte dig? Tak. Og jeg tror, det her bliver mit værelse. Vi er ikke helt enige endnu. Vi har lidt en sådan aktionkøren her. Hvem skal det gode værelse? Og så god, som jeg er som storebror, så siger jeg, Sobe, du kan godt få det andet værelse. Hvis du betaler 500. Og du kan få det helt gratis. Så Sobe, hvad synes du er lejligheden til videre? Jeg synes, den er så fed. Vi er du glad? Virkelig glad. Vi skal bare have møbler. Vi har ikke noget sofa. Eller? Nej, det skal vi lige få købt. Vi skal sgu en tur i IKEA. Men jeg tror, den her vlog bliver bare i dag. Ellers bliver den lang. Nu går jeg i gang med værelse. Jeg tror, jeg filmer lidt, mens jeg gør det klart.
Jeg skal faktisk også finde ud af, hvordan det skal møbleres, så jeg tror, jeg starter med. Sengen skal op, jeg skal lige finde fjernsyn nu. Det bliver rykket først omgang. Den er tung. Fundet mig ikke falde ud. Så væk! Hvad? Bort du den rundt der. Så væk! Hallo! Hvor er den været ved at falde ned? Det var med i kaffe. Det, som jeg tænker nu, det her bliver der i hvert fald. Og så spejl her, og så natbordet der cirka. Det her skal jeg op, og man skal tage den helt ind der. Det tror jeg godt. Så pænt nu. Og det er min board, hvor jeg skriver helt ned. Det er faktisk sindssygt at have så whiteboard for eksempel, som jeg gerne tager lidt på, nu jeg vil læse der. Derfor så sørger jeg helst for, at jeg kan løbe overskud og veje mig hver uge. Så hvis jeg ikke vokser væk, så er jeg nødt til at spise lidt mere. Det samme kan jeg bruge, hvis jeg gerne vil have vægttab. Så hvis jeg følger med hver uge, en gang om ugen, hvad jeg vejer, og så kan jeg tænke på, hvad jeg spiser. Og hvis det ikke går ned, så spiser jeg lidt mindre. Eller man kan skifte ud med mere salat på tallerkenen. Og grunden til, at jeg sagde salat, er, at du skal tage det, det er fordi, at det indeholder virkelig få kalorier, og det har stor mæthedsfølelse. Jeg får for det her. Ja, nu skal vi gøre det. Vi vil sige superbevægelse, hvor en pænt hendes er blevet. Og lad os lige kigge her. Whoops. Ej, jeg synes faktisk, det starter lige nu. Dejligt. Det er ikke så sejt som et. Ej, hvor fedt kontoret er. Fedt. Okay, puff. Ej, jeg synes, det skal blive. Hvad? Jeg har lige fået alt op at køre. Vil du have det her? Nej, jeg er lige færdig med mit. Så holder jeg efter en lille pause. Jeg har noget arbejde, jeg skal lave. Jeg har nogle klienter, som skal svare på. Så er jeg tilbage efter arbejdet. Jeg er nødt til at hoppe ind i lille gammel lejlighed igen. Jeg havde nogle ting, jeg skulle gøre færdigt. Vi skulle lige smide alle de tingene væk, og så det var klar til ny at flytte ind, så vi har afleveret lejligheden. Til næste, som kan se, jeg skal ikke blive færdig. Ja. Det er meget lavt, men det er mange ting, som skal på plads. Hvis I ikke vil lide den her video, smid mig en like. Hvis I vil have, at jeg skal lave andre vlogs, kommenter hvad for slags. Eller hvis I har nogle andre idéer til nogle fede videoer, så er jeg mere klar på at lave den. Til sidst, hvis I ikke allerede har gjort det, så husk at trykke på subscribe og ikke glem klokken også. Det er så meget tilbage til. Jeg håber, I får en fantastisk dag derude. Nu er det godt.